Ønsker du at kende alle tips, hemmeligheder og procedurer bag lithiumbehandling? I denne video forklarer vi, hvad lithiumbehandling egentlig er, hvordan den korrekt udføres, og hvorfor den er blevet et reelt alternativ til epoxy og resingulve i industrielle miljøer. Når vi taler om lithiumbehandling af beton, henviser vi til et teknisk system designet til at fortætte, hærde og beskytte eksisterende betongulve og omdanne dem til holdbare, modstandsdygtige og højtydende overflader. Det er vigtigt fra begyndelsen at præcisere, at denne behandling ikke påføres frisk beton, men allerede hærdet beton, normalt 14 eller 28 dage efter den første glidning. Faktisk har kvaliteten af den indledende glidning direkte indflydelse på det endelige resultat. Lithiumbehandlingen er baseret på en kombination af mekanisk slibning og påføring af lithiumsilikat til beton, som kemisk reagerer med betondækkets indre struktur og gør det mere kompakt og modstandsdygtigt. I dag er lithiumpoleret beton blevet et reelt alternativ til epoxybelægninger og resinsystemer, især i industrielle, logistiske, lager- og multifunktionelle miljøer, hvor holdbarhed og vedligeholdelse er afgørende faktorer. Selvom det ofte kaldes lithiumbehandling, er det vigtigt at forstå, at lithium kun er én del af systemet. Det, der virkelig gør forskellen, er den samlede anvendelse af hele processen. Generelt udføres lithiumbehandling på betongulve i flere faser. Første fase. Indledende slibning. Processen starter med mekanisk slibning af gulvet ved hjælp af grove diamantskiver, typisk mellem korn 50 og 200. Denne slibning kan udføres vådt eller tørt, afhængigt af gulvets tilstand og typen af indgreb. Til dette anvendes glidemaskiner eller specialiserede slibemaskiner, altid tilpasset gulvtypen. Formålet med denne fase er at åbne betonens porer, fjerne ujævnheder og forberede overfladen, så behandlingen kan fungere korrekt. Anden fase. Påføring af lithiumfortætter. Når overfladen er forberedt, påføres lithiumforsegler til beton, også kendt som lithiumsilikatfortætter. Den sædvanlige dosering ligger mellem 100 og 200 ml per kvadratmeter, afhængigt af gulvets tilstand. Produktet trænger ind i betonen og reagerer indefra, hvilket fortætter og hærder den. Det er nødvendigt at lade det virke i mindst 24 timer, så den kemiske proces fuldføres korrekt. Tredje fase. Progressiv polering. Efter fortætningen fortsættes med progressiv polering ved hjælp af finere og finere skiver fra mellemkorn til høje korn, der kan nå op til 3000, afhængig af det ønskede finish. Denne polering definerer både det visuelle udtryk og finhedsgraden af den lithiumpolerede beton. Fjerde fase. Becosand beskyttelsesforsegler. Når det rette poleringsniveau er opnået, påføres Becosand beskyttelsesforsegler. I modsætning til andre systemer, danner denne forsegler ikke et overfladelag, men trænger ind i porerne og forsegler betonen indefra, hvilket giver langvarig beskyttelse mod væsker, slid og snavs. Femte fase. Afsluttende finish. Til sidst udføres en højhastighedspolering med meget fine skiver for at homogenisere forsegleren og opnå den endelige finish. Mat, satin eller højglans. Det er vigtigt at understrege, at dette kun er en generel oversigt over processen. Hvert betongulv er forskelligt og kræver specifikke teknikker, værktøjer og kombinationer, enten tørt eller vådt, med metalskiver eller resinskiver, forskellige lithiumformuleringer og forskellige typer forsegler. Becosand-systemet var pioner på markedet ved at kombinere specifikke væsker med diamantværktøjer og udvikle sin egen metode, som i dag er patenteret. Gennem årene har vi hos Becosand udviklet værktøjer og løsninger tilpasset hver type gulv, fordi vi ved, at ingen to gulve er ens. Vores system inkluderer et bredt udvalg af metal- og resinskiver med forskellige kornstørrelser, muligheder for tør- eller vådpolering, forskellige maskintyper fra glidemaskiner til specialiserede poleringsmaskiner, samt specifikke formuleringer af lithiumsilikat og forseglere, afhængigt af betonens type. Derfor er hvert Becosand-projekt en skræddersyet løsning,
designet til kundens reelle behov og gulvets faktiske anvendelse. Det endelige resultat af Begosan-behandlingen er en fin, tæt og støvfri betonoverflade med høj modstandsdygtighed over for slid og tung trafik. Jo dybere den indledende slibning er, desto mere synlige bliver betonens tilslag, hvilket er vigtigt at tage i betragtning ud fra et æstetisk perspektiv. Hos Begosan tilbyder vi 3 grundlæggende typer finish: mat, satin og højglans. Derudover giver systemet mulighed for linjemarkering direkte på den behandlede overflade, hvilket er særlig relevant i industrielle og logistiske miljøer. Sammenlignet med epoxybelægninger og andre resinsystemer, tilbyder lithiumbehandling af beton en række klare fordele. Først og fremmest giver det et bedre forhold mellem pris og kvalitet, da det ikke kræver udskiftning af gulvet eller periodiske genbehandlinger. Det er et alsidigt system, egnet til mange industrielle anvendelser. Desuden ændrer det ikke gulvets højder eller niveauer, som belægninger ofte gør. Det er en engangsbehandling med lav vedligeholdelse, hvor holdbarheden svarer til selve betondækkets levetid. Disse fordele suppleres af andre vigtige aspekter. Skridsikker certificering, selv ved glatte og blanke overflader. Bæredygtighed uden VOC og egnethed til certificeringer som LEED. Samt energibesparelser takket være høj reflektivitet, som kan reducere elforbruget med op til 30%. Og husk, hos Begosan er vi europæiske ledere inden for renovering af industrigulve, samt polering, slibning og forbedring af store betonoverflader. Hvis du vil vide, om lithiumbehandling er den rette løsning for dit gulv, inviterer vi dig til at besøge vores hjemmeside eller kontakte vores tekniske team.